So groovy. Yep. Remember home to eat pizza. Yeah. Oh yeah. See if we got it again, shall we? Yeah. That's for our first swing. Yep. Yes. Correct. Yes, there is one. Yeah, yeah, cool. Flag, I see. Yeah. Yeah, good again. Yeah. Wow, hold it up. Jeg har måske ind i siden. Rigtigt. Ja. Ja. Som safety guard.
udenfor? Ja, jeg er lige bagved dig nu. Okay. Hvor du rammer barrieren hver gang. Åh. Det der. Okay, altså, jeg har taget soft nu, ja. Så jeg går på super soft til sidst. Ja. Åh, der er en Mercedes, der blev ved med at skubbe. Nej, der er nogle Mercedes. Kort af collision, ej, ass, mand. Kortmaster, fordi de tager at lære reglerne i flatten lidt, mand. Ja. Det har de bare slet ikke styr på. Jeg er kommet ind og jeg kører på pit omgang nu her. Okay. Lad du være stop til f***. Den lorte diger, mand. F***, de er nogle idioter, mand. De må gerne skubbe pit og alt det der. Ja. De må bare ikke røre ved det. Ah. Fem et halvt sekund. Hvad? Hvad skulle de bruge 5,5 sekund på?
Sådan. Det går godt for ham. Det kører bare lige nu. Det gør det. Kommer der sådan en kæler her. Han. Så plads. Så plads gang det her. En 19-6 har jeg lige gjort den på. Øst? Ja. For helvede, Brian. Hurtigt til tid i sektor 1. Nej. Hvordan man så tager du på nu? Efter så bare lige kan holde det hele vejen rundt. Ja. To tiendele hurtigt i sektor 1. Jo. Okay. Lidt at vente af det. Ja, det var godt. Hvor der ligger noget carbon ude i et blød venstre sving efter start. Okay. Ned for enden af det sving. Ja. Nice, jeg er 26 sekunder foran skien bag ved mig. Hvad ligger du? 14. Sådan, mand. Hvad så? Det var vores kat, den er alene, og vores kat, de har bare lagt en ovn i en bog. De stinkte bare hele huset til, mand. Jeg kan ikke koncentrere mig nu. Ej, hvor godt. Man. Så skulle hun bare lige have vandet op i den tur også. Jeg vil ikke ind i sengen, men jo, ind. Ah, nej. Åh, okay. Ind i gattebakken, og man kan bare lukke det hele herude. Ja. For satan. Det er sgu da bare med det, der er skrevet en ordentlig skid. Hun kan bare ikke indrømme det. Tilton, han er 30 sekunder bag ved mig. Seriøst? Ja. Dum, mand. Du kører ind i tunnelen nu her, gør du ikke? Jeg er lige på vej ind. Ja, jeg har lige kørt Mercedes forbi. Okay. Du siger bare, hvad for en side du kører til, når det er så... Jeg er bare til den anden. Ja. Ja. Yeah.
Jeg tror ikke, det kan være en bo også, fordi jeg har lige fået to gange blå flag nu. Der kommer noget. Her kommer det. Okay. Okay. Jeg troede, at du var foran. Nej. Det er du så også. Ja, nu er jeg. Den kan jeg lade sig med at sætte på tider der. Der kommer en Marussia tit forbi mig nu. Nej, det var det sgu ikke engang. Kom nu forbi med jer, f***. Han lov, at du er sur til. Nej, ikke Marussia, du sav mig. Okay. Hør da, for mig er det lige over halv vej. Okay. Okay, det første sving. Hej. Og jeg bliver ghost car, når det sådan. Helt for noget. Jeg har mistet hele grund af vingen. Dammit. Bort, mand. Det er simpelthen bare... F***. Det mister jeg bare lige en forspring og alt det der, man. Ja. Jeg er inde i pit nu. Okay. Jeg skal gå op til et hurtigt hus, hvor jeg kan køre på den bil. F***, det er jo tæt på onset, really. Er det det? Ja, 5 meter eller sådan noget. En bil lægge. Nøj, det er jo tæt på.
har ikke brugt tre omgange på gennem to år også. Rigtigt. Det var tæt på, at vi crashede begge to. Det var lige tre gange eller sådan, hvor jeg måske lige var oppe og køre lidt. Ja. Jeg tror, jeg bliver nødt til at gå i fit. Ja, det gør du bare. Jeg holder mig på hjulet. Ja. Hvis du begynder at miste tid på grund af dækket, så er det bare blødt med det samme. Ja. Hvad er nu? Hvad siger du? Se nu. Klar. 3, 2, 1. Fint, m***. Fint, mand. 1, 14, 5, m***. Det går du kørt til dig, mand. Det er helt sikkert. Jeg vil også bare holde frem. Ja, ja. Nu? Pas på! Ej, f***! En grafikfejl, det er pissebrægt. Efter chikanen, pas på der. Ej, lad nu være! Mads skil i mig, mand. Pas på, f***! Hvad f*** sker der? Mister hele frontvinden og en punktering og... Gulvflag, han smasker op i røven på mig, mand. Pas på. Nå, det der ved den røde der, ikke? Åh! Og så får jeg kroppet kulissen, hun bare røven. Ham der er siddet i tiden har som mand, han skal bare se, at han ikke når det ligger op på tegnet, eller hvad med ham? Ja. Han kan vælge den anden. Ej, det er idiot, mand. Nå, men så kan jeg da køre hjem på den her. Hjem. Det er simpelthen bare utroligt eller noget, mand. Jeg mistede to pladser, dem får jeg sgu da aldrig indhentet nu, mand. Helt pludselig, så skal jeg op i noget, jeg ikke har set. Ja, det har jeg også prøvet. Det gør PlayStation. Simpelthen utroligt, at de der Codemaster, de ikke laver et spil, der bare virker. Nu havde jeg fået en pissegod rytme i det. Du ligger vel først, eller hvad noget gør du ikke? Ja, den ligger 6'er. Okay. Det er pæt så godt kørt på isen 14. Kører over i venstre side, fordi der ligger en eller anden. Okay. Jeg kunne høre, at jeg ramte et eller andet. Jeg kunne lige mærke, at jeg var det. Men det er ikke noget at se. Fine. Hvordan kan man med omgangskører? Åh nej, var det sådan en? Ja, nu har jeg ingen grundvinkel mere. Fuck! Der ligger træer. Åh! Fuck! Thank you.
pas på carbon i to sidste ring. Ja. Det er en sejt. Bum, man. Men så laver du lige en fæbel, og så lige laver en sekund. Eller forbedrer din egen i med et sekund, og giv din kan. Ved du hvad, Brian? Det gør jeg faktisk. Ej, det ved jeg. Det er ikke et sekund, det er et halvt sekund. Kommer ned. Inden først I kan, der ligger min frontving. Det hele? Ja. Det var også der, jeg gjorde det. Jeg trækker over til højre. Det er i orden. Jeg sendte dem hurtigt. Der kommer til venstre nu. Der er også carbon hernede. Ja, hvor er der? Jeg tror, at jeg kan se, at når det er multiplayer, så er det på den måde for gangen. Hvad er det fedt, mand? Nu får jeg åbenbart penalty for corner cutting. Selvom det har jeg ikke gjort. Nej, det spil her, det er noget så elendigt. Fedt, hvis det er det hele taget af det. Der er ikke nogen, der har sat og testet det igennem. Så tager jeg lige på vand. Igen. Okay. Selvfølgelig en netværksplads igen, det er da. Ja. Åh! Det er jo til at forlange løg, ja. Ja. Der er overstået det løb her, tror jeg. Hvad? Vi er bare overstået det løb her. Ja. Det er jo omgangen, det kan vi sgu nemt. Ja. Hvis vi får synes mål på den, alle de andre baner, der har jeg ikke opdaget nogen fejl. Hey. Thank you.
No, det er bare løgn. Hvad så? Tjælløb er slut. Nå oh, ja. Jeg har bare lige to biler foran, når jeg sprang over halen. Ja, det er ikke langt fra... Ja, virkelig. Plads, tror jeg ikke. Hold kæften, mand. Jeg er jo fire omgange bagud det hele. Det var rigtigt. Ja, jeg laver... For helvede, ja. Man, nogle dumme fejl, jeg laver. Men ja. Jeg ved i hvert fald... To mange pitstop på undgået. Det spil ikke havde haft de der håndsvære dumme fejl. Nå.